Vi to, vi gør det rigtigt. Jeg har vildt meget lyst til at kysse dig lige nu. Jeg har også lyst til at kysse dig. Tom, som står her ved min side, sagde sidste sommer sit job op. Og har i et helt år udbredt Jehovas ord i Kina. Og nu vil jeg godt have lov til at præsentere jer for Sara, som kommer fra samme menighed som jeg. Hej, jeg hedder Sara. Jeg er lige stoppet på Handelsgymnasiet for at blive pioner. Det er sådan nogle unge mennesker, vi har brug for. Tak, tak. Vi har masser af gode eksempler på vidner, der kæmper for Jehovas ord. Og det er det, der holder os oppe i en tid, hvor de værtslige opfører sig mere og mere ekstremt, og hvor magthaverne lyver, og hvor den kristne statskirke får færre og færre medlemmer. Det er helt overvældende, det her. Lad dem komme til os. Lad dem blive blandt de frelste. Og lad dem